Hej Per. Nu kan I også se fjernsyn i soveværelset. Hej Per. Så er der lyd i alle rummene. Så er det nye computer på nettet. Skat. Hej Per. Ekspert kan lave det hele. Det kan da godt være. Det tænker jeg altså ikke så meget på. Ekspert? Så behøver du ikke selv være ekspert.